Når du køber din brugte Peugeot 208 her hos Avnsbjerg, så er der en række fordele, der følger med. Den første dyre afskrivning er allerede taget på bilen. Vi har nogle af markedets bedste priser. Du er sikker på, at din bil er blevet kontrolleret på et autoriseret Peugeot-værksted, og vi har solgt biler i mere end 90 år, og vi kender vores kunder rigtig, rigtig godt. Derudover har vi også muligheden for at tilbyde dig en serviceaftale til netop din bil, så du har fuldstændig styr på dine serviceomkostninger.